Okay, 10 minutter, lille pille. Fuck, noget sært den der. Jeg kan ikke se, om den er opløst, men den bobler så meget. Den var bare sær. Tag den lige for siden af. Der er stadig stof tilbage, der mange bliver opløst. Den er sær. Ja. Okay, lad os se.